Det er et års tid siden, at jeg første gang stiftede bekendtskab med den nye Range Rover Velar. Jeg producerede en onboard-video i den. Det var med den store 6-cylindrede motor, 380 hestekræfter, luftaffjedring, en vadedybde på 65 cm, og så havde den en frihøjde på over 25 cm også. Altså en meget potent, må man nok sige, bil, som var i stand til også at gebære sig glimrende ude i terrænet. Men mindre kan måske gøre det, og det er lige præcis sådan en bil, jeg sidder i øjeblikket. Det er stadigvæk en Range Rover Velar, så det vil sige, alt hvad der hedder dimensioner og fortid og sådan nogle ting, det er det samme. Men ude i motorrummet, der har man kun 4 cylindre i denne her, i stedet for 6. Til gengæld har man en turbolader. Det er en 2-liters motor, den yder 250 hestekræfter. En benzinmotor er der også tale om. Hvad der er nok så vigtigt, det er, at den leverer det maksimale drejningsmoment allerede ved 1200 motoromdrejninger i minuttet. Så jeg skal altså bare lige røre ved speederen, så har jeg alt det moment til rådighed, som jeg overhovedet kunne drømme om. Det betyder også, at jeg kan køre fra 0 til 100 km i timen på 6,7 sekunder. Men der er andre forskelle også. Denne her udgave har nemlig ikke luftaffjedring. Den har en almindelig, jeg vil næsten sige konventionel affjedring, men det har den så ikke helt, fordi den har altså nogle adaptive støddæmper, som gør, at den alligevel tilpasser sig de kørselsforhold, jeg udsætter den for. Og det betyder eksempelvis, at jeg har de samme driving modes, terrænresponssystem, muligheder, som jeg har i den dyre udgave. Og når jeg så siger dyre, så betyder det selvfølgelig, at jeg sparer en hel del penge på den her også. Den kører også længere på literen end den anden, omkring 13 km på literen, hvis jeg ser på de gamle målemetoder, hvis jeg ser på de nye målemetoder, kører den lige godt og vel 10 km på literen, og det er sådan set et realistisk tal. Jeg har faktisk ikke de nye måletal på den gamle motor, havde jeg sagt, den større motor, så jeg kan ikke helt sammenligne dem, men det er helt klart, at med mindre effekt, så kører jeg altså også længere på literen. Men lad os komme i gang med at køre. Den har automatgear sådan en bil, den kan ikke fås uden. Og så har denne udgave altså en vadedybde, som er 5 cm lavere end den større udgave, den med den større motor. Og luftaffjedring ikke mindst. Og det hænger sammen med, at denne her også har en lavere frihøjde. Den her fjederaffjedring med de adaptive støddæmpere, som den trods alt er udstyret med, er på mange måder så meget anderledes end den anden, så jeg synes, der var en god grund til at producere den her video. Lige det stykke vej, vi kører på i øjeblikket, der er der 40 km i timens fartbegrænsning, men der er et vejbump her, I skal lægge mærke til. Hvor nemt den her fjederaffjedring klarer det her vejbump. Luftaffjedring er virkelig fremragende, men fjederaffjedringen og den lavere frihøjde betyder, at jeg dybest set har en lidt mere dynamisk bil at køre i. Nu har jeg endda valgt at sætte driving-moden i comfort, så hvad det angår, kunne man altså gøre den endnu mere dynamisk, end den er i øjeblikket, men det er jo ikke det, vejen er til. Læg mærke til, hvor utrolig lydløs den er. Læg mærke til, hvor lidt vi hører af lyd, der forplantes op igennem hjulophængene. Okay, vi kører 50 km i timen, det er jo ikke hurtigt, men det er en meget komfortabel, meget blød måde at blive transporteret på. Og sådan en bil her er jo altså dyrere, billigere naturligvis, end den dyre udgave, det var det, jeg forsøgte at sige. Så spørgsmålet er jo, er det pengene værd at skulle have den i den kraftigere udgave overhovedet? Jeg mener jo ikke engang, den er på markedet i Danmark længere. Nå, nu må vi godt sætte farten op til 80 km i timen, og det går altså hurtigt. For med 250 hestekræfter og et drejningsmoment på 365 Nm, som man får leveret allerede ved de 1200 motoromdrejninger i minuttet, så tager det altså bare 6,7 sekunder at komme derop. Det går virkelig hurtigt. Og er meget ubesværet, fordi at den her automatgearkasse fungerer så godt. Så her der kan man vælge at køre lige ud, og det stykke vej, vi kører på nu, er relativt ujævnt. Og vi oplever det slet ikke ind i kabinen. Bilen her er udstyret med 20 tommer hjul. Den har 255 mm brede, 50% lavprofildæk på. Vinterdæk i øvrigt, temperaturen er lige omkring 2 grader i øjeblikket. Og den er altså klædt på den rigtige måde til de kørselsforhold, som vi har her. Nu har jeg ikke tænkt mig at køre alt for hurtigt lige det, på det her stykke vej, dels fordi der er noget beboelse, men også fordi jeg så, der var en bil lidt længere fremme, som jeg egentlig gerne vil have på den afstand, fordi vi kommer til et par kurver, hvor I kan fornemme, hvordan bilen den er igennem kurverne. Så kommer vi til et par kurver med lidt, hvor der er ganske fin oversigt. Nu kører jeg med vilje lidt væk fra asfalten, så en anden bil vil kunne komme forbi, hvis han kommer rundt. Så. Så laver vi en hurtig acceleration.
Og glem ikke, det er komfortindstillingen, vi kører i. All-wheel drive gør, at jeg kommer meget hurtigt op i farten, når jeg kører ud af kurverne her. Det betyder alt sammen, at en Range Rover Velar i denne her udgave er i min verden mere velegnet til danske kørselsforhold. Fordi vi har ikke brug for de der voldsomme kræfter. Naturligvis kan det være en fordel, men ja, naturligvis kan det være en fordel også ude i terrænet at have de mange kræfter. Men spørgsmålet er, om man så ikke skulle have en dieseludgave i stedet for. Det ville nok være en god idé. Og på det sidste stykke her har vi nogle gevaldige huller i grusvejen. Og vi kan høre dem. Vi hører dem faktisk mere, end vi føler dem. Prøv at se, om jeg kan ramme nogle flere af dem. Nej, lidt rystet, så er der jo altså i kameraet. Det kan jeg da i hvert fald se. Men det er lidt overdrevet, fordi kameraet faktisk vibrerer mere, end bilen den gør. Jeg holder fast på det. Det hjælper lidt, tror jeg.